Velkommen til en introduktionsvideo til faget ledelse og ledelsesfilosofi ved CHK. Mit navn det er Niels Jacob Rabo, og det er mig, der underviser på faget. I faget her har vi tre perspektiver. Det første er det ledelsesmæssige, det ledelsesfilosofiske. Altså, hvad er det, der kendetegner jer som jer, som den unikke individuelle leder, som I er, og ikke som alle mulige andre ledere er? Altså, hvad er det personlige, det nære, det dybe, i den måde, som I arbejder på, den måde, I tænker på, den måde, som I agerer på i hverdagen. Det kommer vi til at arbejde rigtig, rigtig meget med. Samtidig kommer vi til at arbejde med det perspektiv, der hedder filosofi i ledelse. Fordi det er selvfølgelig rigtig, rigtig godt at kende sin ledelsesfilosofi. Det er godt at kende det, som gør jer til jer. Og her kommer det filosofiske så ind. Fordi vi vil også arbejde med at stille mere principielle spørgsmål, som vi med ledelse. Hvad er det reelt kendetegnet ved, udover det er noget, jeg sidder og praktiserer til hverdag? Hvad er anerkendelse? Hvad er respekt? Hvad er organisationsudvikling? Hvad er organisationsforståelse? Egentlig fundamentalt set kendetegnet ved, udover det er noget, jeg sidder og arbejder med hver eneste dag. Altså er jeres ledelsesfilosofi mulig at forankre i andet og mere end i gåseøjne blot jeres indsigt og jeres selvforståelse. Vi kommer derfor også til at lægge en meget, meget reflekterende tilgang ned over faget, ud over de teorier, som faget også indeholder. Det vil sige, gråzoner, kompleksiteter, dilemmaer, levende diskussioner er noget, som vi vægter rigtig, rigtig meget på faget, og som faget også bygger meget omkring. Så faget er dermed lige så meget orienteret mod praksis, bygget op omkring praksis, som det er at arbejde med begrebsforståelse, indsigt, afklaring, og ikke i gåseøjne blot at have fokus på formel vidensoverlevering. Mere praktisk er faget bygget op omkring introduktioner til moderne ledelsesteorier, som bliver koblet på let læste introduktioner til filosofien. Hele pointen er egentlig at vise, at filosofier, tanker, som man gjort for mange, mange tusind år siden måske, de findes rent faktisk også i de moderne ledelsesfilosofier, de findes i moderne ledelsesmåder, og dermed er hele ideen også, at de filosofier, som I kommer til at blive introduceret til, bliver nemme at omsætte, når I skal ud og gøre det i praksis. Målgruppen, det er ledere. Ledere, som gerne vil udfordre deres egen ledelse. Som gerne vil dykke dybere ned i, jamen, hvad indeholder min ledelse rent faktisk? Hvad er ledelse? Hvad rummer ledelse i det hele taget? Eller ledere, som bevæger sig et andet sted hen med deres ledelse. Og det vil vi arbejde rigtig, rigtig meget med at identificere. Også identificere på en måde, så I, inden I går ud og arbejder med det i praksis, ved, jamen hvis jeg vil vælge den idealistiske vej, så følger det her med. Jeg ved også, hvad det er for nogle ting, jeg skal være opmærksom på. Det samme, hvis I vælger en erfaringsbåren ledelsesfilosofi, I ved på forhånd, jamen hvis jeg vælger den tilgang, så har jeg de muligheder, jeg kan optimere på de og de områder, men jeg ved også, der følger de og de udfordringer med. Og det ved I allerede, inden I går ud og prøver at praktisere det. Sidst vil jeg introducere jer til nogle få af de udtalelser, som jeg har fået igennem de år, jeg har undervist. Og det er evalueringer fra ledere, som har været igennem faget. Og noget af det, som de forskellige ledere siger, er, at faget her giver en mulighed for at tænke mere over, hvad det er, man hører. Og også blive mere bevidst om, hvad det er, man selv tænker. Og også tænke mere, før man rent faktisk svarer. Mange nævner også, at de har fået nogle helt nye perspektiver, og også lært at stoppe op, inden de rent faktisk går ud og agerer, og det er også noget, vi kommer til at arbejde rigtig, rigtig meget med på faget her. Mange nævner også, at det har været rigtig dejligt at få præsenteret en anderledes tilgang til ledelse, netop med nogle mere grundlæggende overvejelser og antagelser om, jamen, hvad er et fundament for ledelse egentlig kendetegnet ved, og hvordan er det, jeg kan arbejde med det, når jeg skal ud og sidde i min egen organisation. Det var nogle af de perspektiver, som jeg har fået som tilbagemeldinger, og det var også en kort introduktion til faget her. Hvis I ønsker at vide mere, så kan I tage fat i Janne Rasmussen ved CHK. Hendes kontaktdata kan I finde på CHK's hjemmeside. I er også meget velkomne til at kontakte mig, og ellers så ses vi forhåbentlig til faget ledelse og ledelsesfilosofi.